Fedt, mand. Så er vi endelig landet. Hvor er damerne? Det gør det med varmt. Sagen det godt, jeg har taget t-shirt på. Ja. Jeg glæder mig godt nok til, at vi skal ud og feste og give den gas. Ja. Stop. Valencia. Et spansk paradis med 500 kilometer lang kyst. Vi har sendt vores deltagere afsted på, hvad de tror er en lækker badeferie. Hvad de ikke ved er, at de er med i et socialt eksperiment, hvor de kommer til at lære dem selv, lokalbefolkningen og regionen bedre at kende. Ding! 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 Og til klimaforandringer. Af spillere for spillere. Hey. Okay. Kan passa? Okay. Los Vanos, mand. Aqua. Nå, ja. Der er ikke noget økosystem mere. Okay. Vi har ikke noget vand. Økosystemet er gået i stykker. Så jeg kan ikke tage nogen penge på min Campos de Lemones. Det er forfærdeligt. Og det er ikke det eneste problem her i Valencia. Et andet sted, nede ved vandet, der bor min hermano. Og han kan ikke, hans hus er helt svømt væk. Han har mistet det til oversvømmelse. Good choice. Okay. Ja. Ses, mand. Hej, jeg hedder Johan. Jeg er ansvarlig for de lokale klimatiltag her i klubben. Men det er dyrt at komme med på en grøn bølge. Derfor er vi begyndt at slukke lyset ind i hallen, når der er kamp. Det giver selvfølgelig nogle udfordringer, men her i klubben, der har vi ja-hatten på, og det giver os en kæmpe fordel. Jeg er fri! Fri! Men man kan jo stadig ikke se bolden. Skål, gutter! De er kratte med gode, de her fermenterede æbler. Skål, mand! Sgu noget lort med ham der Armano der. Ja. Ja. Ja, de der klimaforandringer, de har godt nok tæret på det her land, mand. Hvad mener du med klimaforandringer? Jeg tænker på alt det vand og tørke. Altså, hvorfor er der ikke nogen, der gør noget? Ja, det er jo ikke normalt. Det er ikke normalt, mand. Det er sgu da ikke klimaforandringer, mand. Det er sgu da bare noget, de har fundet på for at give en undskyldning, mand. Det er sgu da Donald Trumps. Det er Donald Trumps, der har kommet med alt det vand. Nej, det er det altså ikke. Jeg tror altså, det er ikke rigtigt, det du siger der. Ej, det er fandme ikke normalt med alt det tørke, og prøv at se det hele rynken, det her, og alle de oversvømmelser. Sådan plejer det ikke at være. Okay. Nej. Det er staten bliver nødt til at gøre noget. Ellers så bliver EU nødt til at gøre noget. Der er nogen, der bliver nødt til at gøre noget. I hvert fald ikke mig. Nej, Nej. ikke mig heller. Hvor er damerne egentlig? De må komme lige om lidt. Okay. Det er også det der tørke, det gider de ikke. Det er derfor, jeg har den her. De vil være sjask våde, mand. Skål, gutter! Skål! Tænk, hvis din bil blev oversvømmet.
At fjerne den fra baljen hjælper lidt. If hjælper meget. Dum, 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 dum. Hold op, hvor har det bare været en god tur det her, gutter. Altså på sådan en herinde, altså følelserne, de kommer bare så hurtigt, og jeg er bare sikker på, at vi skal ses igen, når vi kommer hjem, ikke? Jo. Ja. Jeg vil også sige tak for en god tur. Vi har virkelig oplevet meget, må man sige. De 3 musketerer, ikke? Ja. Au! Ja, jeg har godt nok stadig lidt ondt af ham landmanden der. Amano? Ja, Amano Ja, du der. sagde, han hedder Amano. Ja. Ja. Jeg håber, han overlever. Ja, men nu skal vi hjem, ikke? Der er ikke noget galt derhjemme i hvert fald. Ej. Der ser pænt oversvømmet ud dernede lige nu i hvert fald.